Jeg hedder Imran Rashid og er læge, forfatter og ekspert i digital sundhed. Jeg har besluttet mig for at deltage aktivt som ambassadør i kampagnen Ordet Fanger, som er skabt af Lars Møller fra firmaet Navas, og er en kampagne, som skal fokusere på at forbedre børn og unges trivsel, deres læring og ikke mindst deres sociale færdigheder. Kampagnen kommer til at rulle ud over landet med indspark fra en masse forskellige eksperter og kommer til at bestå af en masse forskellige aktiviteter, der alt sammen har til formål at styrke danske børns læsefærdigheder, deres trivsel og ikke mindst deres dannelse. Vi håber, at det kan være en vigtig indsats i forhold til at forebygge og modvirke nogle af de skadelige effekter, som den uregulerede og uhæmmede digitalisering har haft på vores børn og unge. Det er noget, jeg virkelig ser frem til, og håber også, at du som fremtidig forhåbentlig samarbejdspartner kunne være interesseret i at bidrage til. Hvis du har nogle spørgsmål til kampagnen, kan du række ud til undertegnet eller til Lars. Tak for din opmærksomhed.